ser du, når vi politiet udsender sin alarmerende en flygtet forbryder, så regner vi jo altid med, at han er alene. Ja. Men Henning Knudsen er været så dårdreven, så han hele dagen forsøgte at være sammen med sin lille rejseledsagerske. Nogle damer har vist glemt sin taske. Nå. Ja, jeg har ikke set. Nej, det kan være, den er røget på gulvet. Ja. Jeg vil gerne tale med den, Henning Knudsen. Om hvad? Jeg vil have dem til at aflevere det, de har taget. Og hvis jeg ikke gør det, hvad så? Ja, så går jeg lige op til kaptajnen.